Hvad siger du til redningen? Derude. Vi glæder os så meget til den store brømmedag den 16. oktober. Der er rigtig mange aktiviteter. 4-15. En rundvisning. Puste fodboldbane, pandabane, fodtennis og fodboldkrokket. Vi glæder os rigtig meget til den her dag. Det gør vi. Hvis du er medlem af Brømpe Junior, så får du brømpedagen gratis. Og hvis du ikke er medlem, så er det bare at gå ind på www.brømpe.com/junior og melde sig til. Vi glæder os rigtig meget til at se jer. Det gør vi i hvert fald. Tilbage til studiet. Ciao.